der setup. Vil du have et stykke? Jo, tak. Det går nok. Det er ellers koldt i dag. Ja, det kan være, at jeg dropper min løbetur alligevel. Okay. Ved du, hvad der er fedt? Hvad? Jeg har fødselsdag i dag. Jeg skal ud af byen senere med alle mine venner. Det kan være, at vi mødes der. Ja, hvis jeg tager i byen, ja. Ja, skal det være, at vi falder over hinanden. Jamen, vi ses. Ej, prøv at vente, før det går. Kan jeg så ikke få et billede af dig? Er det Okay. Er det ikke cool? Jo. Jo. Cool. Så bare smil, så tror jeg, den er der. Det er bare i orden. Var det det? Ja, det var den nemlig. Jamen, vi ses så. Det håber jeg. Hey, kom det. Hvad sagde du? Du missede. Du skal jo dit ansvar. Fuck mit ansvar. Og fuck dig. Hvad er der gang i, mand? Kan jeg give mig en hotdog? Ja. Er det ikke ham, der er røvhullet der? Manden? Jo. Hvad har du ham røvhullet fra pakken der? Fuck, du kan jo så ikke have nogen hotdog til ham. Altså røvhul. Asshole. Yeah, man asshole. So what, man? So, get out! No, I'm not gonna get out. No! I'm a paying customer. Jesus Christ. Hold da kæft, mand. Hvor dum kan man være? Jeg fatter. Din idiot! Acting just like myself. Why wishing I was somebody else? And everybody knows just who I am. I'm the chewing gum stuck in your